Jeg viser, hvordan man laver sådan trekanter ud af plastikposer, så de ikke fylder særlig meget. Det I skal bruge, det er en plastikpose. Meget simpelt. Først så sørg for, at hjørnerne er lige, og I skal sådan mase luften ud af den. Og så når I gjort det, så folder I den en gang på midten, og så pumper luften ud en gang til. Og så bagefter folder den en gang til på midten, og igen maser luften ud. Så tager I den og folder fra hjørnet til streg et eller andet og laver trekanter. Og så tager I så de her håndtag og stopper ned, og så laver en trekant ud af det, som I kan se på videoen. Og så tager I den trekant og stopper ind i nummer 1 trekant. Det bliver en hel masse trekanter, men whatever. Og så når jeg gør det, så har I en trekant. Men hvis I har et andet slags håndtag, så skal I gøre det samme. Fold sådan trekanter, og I kan sådan selv mærke, når det er. I stopper sådan lige der. Og så tager I så og bøjer den ned en lille smule, som I kan se sådan lige der omkring. Og så ned. Og så laver I også en trekant. Men det kan godt være, at det bliver en lidt anderledes trekant, men det er lige meget. I skal bare lige have den der kant ned, og så hjørnet. Og så tager I også bare den og folder ind. Og så når I gør det, så er en hel masse plastikposer, der ikke fylder noget.